Trekanten FCK har en lille hjælper, som er NGH, og de er ensvinkel. Vi har fået nogle få oplysninger, og det er, at N er lig med F, og G er lig med C, og H er lig med K. Og så har vi fundet, så den eneste talrige oplysning, vi har fået at vide, er, at N er lig med 2,00. Og da vi har fået at vide, at N og F er det samme, så starter vi med at sige, tag F's side, som er 8,23, og det dividerer vi med 2, da det er det eneste information, vi har fået givet. Det er lige med 4,115. Dernæst tager vi den næste side, 9,11, og dividerer det med 4,115, og det bliver 2,21. Dernæst tager vi den sidste side, 3,9, og dividerer det med 4,115 igen, og det bliver 0,95. Så vi har fundet ud af, at trekanten NGH er 4,115 gange mindre end trekanten FCK, siden H er 2,21, som vi fandt ud af heroppe, og siden G er 0,95, som vi fandt ud af til sidst.